Hej alle sammen, mit navn er TNT. Velkommen tilbage her til Hearthstone. Undskyld, vi afbrød lidt pludseligt sidst, men sådan kan det jo gå, når der er telefoner, der ringer ud over det hele. Nu håber jeg, at den holder sig i ro i den her lille omgang. Åh, ja, jeg er stadig kun level 16. Jeg har spillet et par spil, men ikke særlig meget. Jeg tænkte, hvis vi måske skulle prøve at lege med Shaman i dag. Det er et ret godt dæk, synes jeg har fået samlet her, i hvert fald imod det meste, men I kender Hearthstone, det er ikke altid om det bedste dæk, der vinder, det kommer også lidt an på held, så lad os bare prøve at søge efter en modstander her. Stadig kun level 16, men det betyder ikke, at vi ikke kan rende ind i en masse epics og legendaries. Jeg tror kun, jeg har en enkelt legendary i det der Shaman dæk, det er vist Leeway. Jeg har ikke ham der Shaman Legend, der var med i, ham der har alt stort set, fra Wind Fury og Divine Shield og Taunt og alt muligt spændende. Mod en Paladin. Vil beholde Rockbiter? Nej, det tror jeg ikke. Lad os prøve at smide dem to ned. Ja, okay. Ikke verdens bedste starthånd. Earthshock, ja, det er altid godt. Hvis han nu selv smider en lille pige ud, en Arkham Squire ud, så kan jeg da Earthshock den i det mindste. Yep, der var hun. Det tror jeg ikke er det værste at Earthshock mod en paladin, specielt ikke sådan en mini-din. Jeg kunne også vente. Men jeg tror faktisk, det er okay at bruge den der. Jeg overvejer lige at smide Flametalk Totem ud, men hvis han kører den der total agro paladin noget mega face, så har han plus 3 attack til hende, og så vil min Flametalk bare dø. Og det vil jeg være sådan lidt træt af. Ja, han kører agro. Mega agro. Så det skal vi bare have stoppet. Lad os håbe, han ikke har... Han har stadig coin. Lad os håbe, han ikke har et Intrusible Champion. Det har han. Ev. Yep. Dammit. Nå, det er der ikke så meget at gøre ved. Nu skal vi gerne lige have brugt nogle charges på den der. Okay. Vi kunne godt få meget spellpower lige pludselig. Skal vi bare smide ham ud for Card War? Det tror jeg næsten. Og så kan vi smide en Flametongue Totem ud bagefter. Jeg tvivler på, at han kan nakke begge to. Det kan han måske godt. Nu må vi se, om han bruger en Conscript. Oh, en Silence. Okay. Godt så. Jamen, jeg kan nakke dem. En af dem. Nå, nu nakker han selvfølgelig min... Nej, det gør han ikke. Han går bare full face. Godt så. Okay. Det kan han selvfølgelig også. Skal vi ikke bare smide en totem ud? Sammen så. Der er den der. Kan du ikke prøve det? Lad os se, om der kommer en consecrate nu. Og en hammer. Det var da træls. Ew. Rockbiter. Kan vi ikke lige bruge det så meget? Bumdi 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 bum. Skal vi nakke den? Jeg synes bare, vi skal lade den. Jeg kunne godt bruge noget af mit sådan AOE. Det tror jeg godt kunne blive nødvendigt mod ham her. Jeg tror, der kommer nogle rimelige charge minions nu. Card War, okay. Ja, en masse små ting. Det tænker jeg nok. Og så lige Divine Favor. Han får kun 2 call ud af det. Det er okay.
Bum, bum, bum. The light protects me. Jeg vil helst ikke bruge den på den der. Men det kan jeg blive nødt til. Man skal løbe begge to ind i min ting før den dør, så lad os bare se, hvad han gør. Jeg kan ikke rigtig lide at give ham initiativet. Det er jeg ikke særlig glad for. Det kan også være, at det ikke er godt i sidste ende. Nu kommer der en Consecrate. Yes. Endnu finere. Ja, nu kommer de. Ren face. Det kan være helt vildt rart med nogle af mine ulve nu, for eksempel, i stedet for de her hekses. Hvad fuck skal jeg bruge dem til? Hvor er min fucking... Jeg kan ikke engang huske, hvad de hedder, jeg siger ulve. Jeg er virkelig dårlig til at huske navn på ting, jeg har stående i for tiden. Men nu kommer der bare alt muligt charge, og jeg må ikke få noget tårnet åbenbart. Ja, men han har det hele, altså. Og ja, han det var sådan, hallo, hvor er mit dæk? Hvor er mit dæk? Det har jeg jo tabt, det her. Hey, men det kan jeg ikke bruge til noget. Du kan ikke nok skade, kammerat. Jeg må heller ikke få en tårntotum, selvfølgelig må jeg ikke det. Hallo, tårn til TNT! Nah. Ikke på vilkår, åbenbart. Og heller ikke noget AOE. Jeg må åbenbart, jeg må ikke få min Lightning Storm, jeg må ikke få mine taunts. Ja, så er der ikke så meget at gøre. Velkommen til Hearthstone. Ja, bruger du ikke den på mig? Jo, du gør nemlig. Hvad så? Har du en True Silver Champion? Plus 3 attack, godt, så skal du bare gøre et skade. Ja, jeg er færdig. Ja, ja, jeg er død. Jeg har ikke vist ingen healing i det her dæk, tror jeg. Overhovedet. Det har været sådan noget, man bare bliver totalt... Nu kommer der garanteret en Lightning Storm. Der er en Mana Tide Totem. Ja, fedt. Jeg er død. Jeg kan hekse den der, men jeg kan ikke gøre så meget andet. Så fuck det. Sådan, det var det. Der er ikke så meget at gøre. Du må ikke få nogen kort, du kan bruge til noget. Jeg har alle svarene, men jeg må ikke trække dem. Så er det lidt svært at vinde i Hearthstone. Dum-di-dum. Prøv igen. Jeg ved det her, det er godt. Når man ikke må få noget som helst. Ved du hvad, min Vogtbiter, hvis jeg angriber hans creatures med dem, så mister jeg bare endnu mere liv, og så kommer jeg endnu mere bagud. Og jeg må bare åbenbart ikke trække min ulve. Det er min primære tårns, det her dæk. Og så fik han lige nøjagtigt de kort, og det consecration, han skulle bruge på det rigtige tidspunkt. Og en hammer på det rigtige tidspunkt, så... Fug gas! Åh, ja. Skal vi gemme en heks? Den der er ret god at få ud på tur 3. Og grunden til, at jeg beholder en walkbiter, det er fordi, han kommer garanteret med en Nausea Cleric nu. Yep, der var den. Og den bliver jeg nødt til at nakke. Så han ikke får for meget liv, eller buffer den op, eller gør et eller andet mystisk. Sådan der. Så er det lige det, om Mana Tide Totem eller Unbound Elements. Det kommer an på, om han spiller noget nu. Hvis han ikke spiller noget, så smider jeg Mana Totem ud. Det gør han ikke. Fordi så er chancen for, at... altså, han kan selvfølgelig have en Shadow Word Pain. Så dør den, men chancen for, at han har andet... Se, der var de, mine Feral Spirits! Hvor var I sidste spil? Der skulle jeg bruge jer rimelig meget! Men snydt! Fortsteal, godt så, han havde ikke et svar. Det var nice. Azure Drake... Jeg tror, han havde brugt en Fortsteal på den, hvis han havde haft den.
Så lad os bare smide den ud, fordi så kan vi begynde at buffe den op. Så fremt han ikke lige har topdækket en Shadowworth Pain. Eller fået et eller andet fra mit dæk, der kunne gøre 4 skade. Holy Smite. Bruger du 2 Holy Smites nu på den? Det kan jeg godt leve med. Nej, kun en. Okay. Er det fordi, han vil lave en Holy Nova næste runde? Det tror jeg da. Jamen, skal vi ikke lige forpure den plan, synes vi? Ej, jeg kunne godt lige have brugt en healing totem, synes jeg. Lad os bare angribe ham. Der er nok charges på den. Hvad så? Kommer der en... Ja, nu er Nova ikke så meget værd. Det eneste, den nakker nu, det er en skide totem. Ah, okay. Hvad så? Light, du har fået... God! Not fair! Og det nakker alt. Det var ikke færdigt, det her. Ja, jeg tror bare, vi lever ind i den. Jeg ved ikke, hvad vi gør. Og smider nogle Feral Spirits ud, og se om han kan gøre noget ved dem. Som regel ved Priest, så er det mega lange spil, fordi de har det med at holde sig selv i live og bare generelt være trælse. Men forhåbentlig så... Ah, der kom den Shadowworth Pain. Den har han godt nok ventet længe på. Har du noget til 2 mana, du vil smide så? Nej, du healer bare dig selv godt så. Jamen så... Tror jeg da godt, jeg vil smide lidt ud. Og gøre lidt skade. Jeg har faktisk 2 Flame Tongues lige nu. Hvad vil du gøre ved det? Åh, crap. Board clear. Ja, nu kommer den der... Circle of Healing. Yes, sir. Alt er død. Åh, du buffer den lige op også. Nice. Jeg tror faktisk nok, jeg kan gøre noget ved det der. Ja, jo, jeg kan faktisk bare bruge ham her, i stedet for at smide alt ud. Skal vi ikke gøre det? Jo, sådan der. Jeg tænkte lidt på at smide Feral Spirit og Flame Tongue ud. Fordi så kunne jeg ligesom få fyldt bordet op igen, men det var der ikke rigtig nogen grund til. Så kan han få lov til at bruge en Shadowworth Death på den der. Yeah. Nej, en Holy Fire, okay. Det kan vi selvfølgelig også. Det er bare et irriterende deck, han spiller. Lad os bare gøre sådan der. Lad os se, om han kan gøre noget ved det. Ikke lige smide min Flame Tongue ud med det samme. Jeg tror nok, han har regnet ud, jeg har den, eftersom jeg har placeret den lige midt i det hele. Men hvis ikke han har regnet det ud, så kan jeg i hvert fald gøre lidt ekstra skade. Jeg tvivler på, at han kan lave en ren board clear igen. Han har lige brugt sin ene combo. Han har en til dækket, garanteret. Han har altid 2 Circle of Healing og 2 af de der Soul Priests. Wow, okay, godt så. Det er godt, vi har en heks. Hvad har jeg? 5. Min... Den gemmer vi lige lidt. Min Ørshok. Kunne man da godt have smidt på den frø der, men jeg tror, han har noget andet, jeg godt kunne tænke mig. Silence. Kunne jeg ikke forestille mig. Mere Fortsteal. Godt så. Ikke en Lightning Storm. Lad være med at få en fucking Lightning Storm. Altså, han stjæler helt mere Holy Fire. Godt så. Nå, du rent tør på mana lige pludselig. Hvad fik han? Der var min Lightning Storm. Jeg håber, delen med, han har fået min. Skal vi smide den herover og se, hvad vi får?
en til. Godt så. Skal vi smide den ud nu, eller skal vi gemme den? Vi gemmer den, gør vi sgu. Jeg er lidt bange for, at han har endnu en board clear. Men no one knows. Nu har jeg i hvert fald fyldt mit board helt op med minions, så han bliver nødt til at gøre et eller andet. Ja, og nu kommer der en Holy Nova. Nej, nej, den er endnu en han har fået fucking dig! OMFG. Det var da utroligt. Ja, han har... Lad være med at stjæle mit dæk, din klaphat. Det er 6. Dammit. Kan vi ikke prøve det der? Og se om han kan klare det også. Vi har faktisk... kan jeg smide det ud på en tur? Det kan jeg sørme godt. Så vi har faktisk... rimelig meget burst damage lige her. Hvis ting får lov at overleve, det gør de ikke. Nej, der er Shadow of Death. Det der med Priest, de kan bare blive ved med at forlænge og forlænge og forlænge og forlænge. Bare kom nu videre. Ewoy. 6, 8, 8 plus 7. Det virker som nok i min hjerne. Det er det også. 8 plus 7. Det må være rigeligt. Det kan ikke være anderledes. Vel? Nej. Masser. Sådan der. Yes. Det var over 14, som han havde. Endelig lykkedes det. Tak for det. Jeg var bare... Jeg har også... Whirlwind i den her, og Leroy kombineret med en, en Whirlwind og så en Rockbiter. Det er sådan set det her dæk er bygget rimelig meget op omkring i hvert fald. Der er ret meget burst damage i det. Hvis du bare har en Rockbiter, hvis du har en kombination Rockbiter, Windfury og Leroy, så er det 18 skade i én tur, ud af ingenting. Så men jeg har ikke rigtig trukket de kort, jeg skulle bruge endnu. Så lad os se, om det lykkes her i tredje spil. Jeg tror, det passer meget godt med de her små wank matches med sådan tre spil i streg. Den tror jeg ikke rigtig, jeg skal bruge til at starte med. Yay! Det var til gengæld en rimelig god starthånd, det her. Han har selvfølgelig swipes og alt muligt til at nakke alle mine ting, men så får jeg da ham til at bruge det på det, i det mindste. Lad os se, om hvad ham spiller. Token Druid, eller Ramp Druid, eller almindelig Mid Druid, eller der er en milliard forskellige Druid decks derude. Den venter jeg så lige med at smide mod Druid. Hans hero power nakker den bare. Nej, jeg tror faktisk, for mindre... Ja, jeg smider den ud næste gang. Det kan jeg lige så godt. Nu vil jeg se, hvad han vælger at angribe. Og så min ulve, og så min flametongue bagefter. Jeg kunne også smide den ud nu. For at få nogle kort. Men vi har ikke brug for kort lige nu. Så lad os beholde os til planen. Og så håbe, at... de to der, de overlever, så vi kan smide en mana tide ud bagefter. Ja, der kom den. Så godt, godt du brugte den på den. Det kan vi godt lide at se. Det var en potentielt mana tide, han kunne have nakket der. Godt. Min små vovser. What you gonna do about that? Swipe? Swoopy swipe? Swoopy swipe? Du har den. Han har garanteret lige topdækket den. Han kigger på det kort, han lige har fået. Nej, okay. What?
Okay, den forstod jeg ikke helt, den der. Nå, jamen, Nå, okay, det var faktisk meget godt. Jeg ville jo egentlig godt, så ville jeg jo egentlig godt placere den der. Men nu bruger jeg jo den her til at nakke hans ting med. Sådan der. Nu vil vi se, om de får lov at overleve, eller der kommer en swipe nu. Jeg tror meget gerne, han ville gemme sin swipe, nemlig. Jeg tror, det er derfor, det tog så lang tid for ham at beslutte, hvad han ville. Nej, okay. Den kan jeg også bare nakke med min anden ulv. Lad os se. Der var min Wind Fury. Det er 7. Jeg kan potentielt gøre 14 skade lige nu. Men det tror jeg ikke, jeg gør. Jeg tror, jeg venter lidt. Healing totem. Godt så. Lad os se, hvad han har. Jeg synes ikke rigtigt, han har... Han har ikke smidt noget stort eller noget ondt ud endnu. Og vi er lige godt op på 6 mana crystals. Han må da snart komme med et eller andet fuldstændig voldsomt. Og så nakke min flame totem selvfølgelig, fordi den har efterhånden betalt sig ret godt. Hvad var noget AOE skade eller hvad? Eller bare single? Nej, det hele. Godt så. Men der er jo stadig 2 tilbage. Okay, godt så. Tænk nok. Må der være et eller andet mere svar. Nakker du så min mana totem eller min flame tongue? Det er faktisk svært valg. Nå, okay, min flame tongue får lov at overleve. Godt så. Det kan man bare se. Bum-ba-dum-ba-dum. Skal vi håbe på en taunt? Må vi selvfølgelig ikke få... Jo, vi må sgu. Damn. Skal vi smide mere ud? Nej, det tror jeg er fint, det der. Vi har stadig en heks, hvis der skulle komme et eller andet meget, meget stort og meget, meget trælst. Som en Yaseo, eller en Ragnar også, eller hvad fanden ved jeg. Den kommer nok en Yaseo nu, kunne jeg forestille mig. Nej, okay, godt så. Ja, okay. Yes. Den havde jeg ikke lige set komme. Men skal vi ikke lige hekse hende, synes vi? Det synes jeg nok, vi skal. Træls, vi ikke lige har en lightning storm lige nu. Det kunne også være super nice. Åh, jeg skal vel ikke nakke nogen af dem. Hvis han kan buffe det hele op, så har jeg fandme et problem. Det kunne godt komme til at gøre rigtig næste her. Hvis han har 2 af de der plus 1 plus 1. Ouch, ouch, ouch. Lad os se. Fordi jeg har ikke min fucking Lightning Storm. Jeg har overhovedet ikke trukket endnu i alle 3 spil, vi har spillet. Bare sådan, jeg har 2 i dækket. Oh god. Okay, Savage War selvfølgelig også. Laver du så board clear? Eller går du efter mit face? Du laver board clear. Fint, det kan vi godt leve med. Vi mangler sådan set bare at trække lige vores. Nej, du går også min face. All out face. Godt så. Og så en taunt. Yes. Godt så. Det er 6 skade. Og så bliver han en... 3. Så bliver det 6. Og så mangler jeg én skade. Fuck det! Nej, det gør jeg ikke. Jeg kan smide ham ud. Nej, så får det hjælper stadig ikke. Jeg mangler én fucking skade. Nej, det gør jeg ikke, fordi jeg kan silence ham. Ja.
Silence ham, kan jeg. Nu ser jeg, om jeg har regnet rigtigt her, eller hvad? Yes, sådan der. Go my! Woo! Oh, damn! Fucking do it! Jeg var lige ved at blive bange på et tidspunkt der. Oh, det er fandme ikke så altid, jeg ser... Jeg ved ikke, jeg kan ikke engang huske, om det hedder hende der dragen. Men det er rimelig godt bygget op om det. Men ja, vi stiger. Stille og roligt. Hvad var det? 2 win og 1 loss. Op nærmere stille og roligt 17, men vi ses. Bye bye.